Hej, drenge og piger. Velkommen til Timesplitters 2. Og det her, det skal definitivt være for nok blive spændende, fordi det var nemlig oprindeligt til PS2'eren, nemlig. Og jeg mener også, det var til den helt gamle Xbox, nemlig. Så det skal definitivt være for nok blive spændende. Det er mange år siden, jeg sidst har spillet sådan lidt her, så ja. Lad os se på det. Jeg ved lige nok lige, hvad jeg skal hedde. Der. Nå, kunne jeg ikke gøre sådan her. There we go. There we go. Sådan der. Hell yeah. Womp. Oh, perfect. Yes. Stone, please. Out of the darkness they came with a hateful will to destroy humanity. We fought long and hard, but now we are lost, for they have taken their evil war into the crystals. Time crystals. They have sown corruption, unraveling the fabric of our history. Our last chance is to strike back, seize the time crystals, and turn them. God, that is so freaking old. Okay, move out. The docking bay's clear. Go. Is so good. Nice ass. We detected a power surge on the bridge. You're already moving the crystal. Cover me. I'm going in. Nice. You go after them. I'll hold them off here. Hey. Yeah. Good luck. Thanks. Whoa, 1990. Det er svært at være. Holy mahoben. Det er altså lige 33 år siden. Damn. Let's do it. Oh, yeah, I'm gonna take this one. Oops, sorry about that. Jeg mener, de er de samme folk, der har lavet det her som 007. James Bond. Er den god? Nej. Alla. Alla. I heard something. Let's
Let's investigate. Maybe it's something. Okay. It's all down to me now. All right then. Der ligger våben til os. Okay. Så op og ned, når jeg... Det er rigtigt, det er sådan old school. Come on! Der er jeg. Ah. Hello? No? Så skal vi finde ud af, hvad knapperne ligger. Ah! Okay. Ooh, alright. Se, var der noget bag kassen? Nope. Okay, jeg skal derfor i hvert fald lige vende mig til styringen. Can I break? Jeg håber ikke nogen, der har hørt det. Okay. Stille og roligt, ja, der. Der. Oh, hello. Alrighty then, let me try this again. There we go. Oh. Nope. Oh, nice. Let's see, can I go in here? Nope, it's locked. Ooh. There's nothing here. Can I shoot it? Okay. Bare lige tjekke, om den overhovedet sprung i luften. Okay, så det skal åbenbart ikke springe til luften. Var det det? Virkelig? Ja, okay. Lidt bedre, jeg ikke er super klog af. Nice. Skal det efter i hvert fald lige vende mig til styringen. It's old. Very old. Mm.
I'm right here. Oh. Oh. Ah, okay. Hapsen. Du er vist miner. Eller hvad? Yeah. Yep. Lad os lige tjekke den over i den anden. If I can. Der var måske ikke noget her. But I cannot jump. Nope. I cannot jump. It's open now. No power. That's so old. Ow. Oh, okay. Så det kunne jeg altså godt. Vil du? Hallo. Ow. Lige et øjeblik. Explosions barrels. Boop. Bap. Boop. Ew. Kisha. Så jeg skal åbne også til et strøm til hele stedet her. Oh, it's open. There we go. Lad os lige tjekke herovre. Oh. No power. Woo! En AK-47 eller en S-47 hedder den åbenbart. Nu jeg skal. Okay. Warm. Nice. Bam, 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 bada, bada, bam. One more. 43%. Ooh. Oh. Hvis det ikke noget her i. Nej. Åh. Oh. Så det er jo derfor. Quite nice. Nå, bare var jeg. Grunden til at jeg tager den på let, det er simpelthen fordi det er så langt siden jeg sidst har spillet det. Jeg har ikke spillet det siden min barndom faktisk. Både barndom og sådan en lille smule af mine dinosaur. Ja, det vil være et par del årtier tilbage. Quite nice. Nå, jeg skal finde ud af hvordan jeg gør kyl grenade. This one? Yeah! Boom! Okay. Launcher. Rocket launcher, men det bliver bare tegnet som en granat her i. Whoa. Easy now. Ah, that's why I need power. Come on. Woo! Jeg kunne godt have taget snapperen, hvis det var. Whoa! Okay.
stille og roligt. Oh, hey. Der er au. Come on. Whoop. Bam. There we go. Okay. It's all reloading. Nå, lad os lige slå op, hvad der er herude. Nå. Styring er en lille smule wonky, but det er okay. Okay. Så den er herinde. Hey, you there. Can I destroy this? No, nobody can make a screen there, but... Oh, yes, I could! Box knows. Ooh. Ah. I do it because I can't. Come on, clean this one up. There we go. Okay. Box breaking. Well, there we go. Whoop. Whoa, still lovely. Okay. Yep. Når jeg løber helt tør, så har jeg da min pistol med mig. Can I? I need to try it. Oh wow. I couldn't. Alright. Womp. Come on. There's nothing I can take up here. No. Okay. Jeg synes det bare, der var lidt, når jeg skulle smadre nogle dokumenter eller sådan noget, men det kan godt være, det er på normal. Whoa! Oh. Do not do the same with me. I am the only I can do it. Oh. Womp. Whoop. Det kan jeg også. Jeg håber, det sætter strøm til det hele. Okay. Der er ikke mere fra, er der? Nå. Okay. Gammel båndspoler. Det mener jeg da. Okay, jeg skal åbenbart have sat strømmen fra. Så jeg kan komme herind. Oh, I want this weapon.
want it. Whoa, oh my god. Jesus Christ. Oh my god. Hello there. Well. Oh, I think I'm. It's locked. This way. It's too. Oh my goodness. Oh, okay. I can kinda. Ooh. Ah. Det. Ah, det kunne man ikke. Hmm. Lad os se om det kunne være meget sjovt at prøve en af dem her for at sætte på væggen og så se om jeg kan. Det er crystal. Oh, hey. Whoop. Whoop. Nice. Reload. Lad os lige tjekke området først. Oh, okay. Okay, let's start the time crystal now. And what now? Should I go back? Eller skulle jeg? Okay. Hmm. Der er ikke noget håndtag. Jeg skal have ham løftet op, eller løftet ned. Hmm. Nej. Hmm. Okay, let me try and go back. Nice. That was, ooh, wait. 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 Jeg vil ikke prøve at klikke på ham nemlig. Nej. Huh. Hmm. Okay, lad mig bare prøve at gå tilbage så. Nej, den har jeg gjort. Jeg synes du bare, der var et sted, hvor jeg kunne gå ind og. Åh, det er alle våbner. Oh, I have to cry. Okay. Dun, dun. Dun, dun. Okay. Hmm. Jeg ved ikke engang om det er det, jeg faktisk skal. Jeg ved ikke engang om det er det, jeg skal. Der er bare noget, der siger mig det. Lad mig lige tjekke om der er ingen håndtag herinde. Nu vil jeg gå slå til og fra. Nej. Hmm. Og jeg har stort set gjort hvad der er. Lad os lige se om det er det. Fordi jeg kunne godt forestille mig det. Lad os tjekke det.
Nej, okay. Oh, he sees. Okay. Så er der kun én ting, jeg mangler. Compact disk eller sådan noget. Datarums et eller andet. Lad os prøve at tjekke den engang. Jeg skal jo bare destroy it all. Jeg er ikke engang sikker på, at det er dem her. But I'm gonna do it anyway. Det var det så åbenbart ikke. Jeg har slet ikke været herinde og kigge. Alright. Hvad er der herinde? Brugerspil. Der er god. Jeg er nysgerrig, jeg skulle lige tjekke det. Lad os prøve at kigge tilbage og se, om der er noget datarum eller sådan noget. Okay. Nu prøver jeg lige selv at få kigget, eller så får jeg lige tjekket, hvis det er. Altså det ser bare herovre. Okay. Derinde havde jeg tjekket. Godt, ja. Den var der heller ikke noget ved. Nej. Jeg er godt nok meget tvivl om, hvad det er, jeg skal. Nu prøver jeg bare at kigge og se, om jeg... Jeg skulle måske ikke kunne finde det. Så må jeg tjekke det. Der. No. Så er jeg stort set på tilbagevejs, faktisk. Lad os se, om det var heroppe. Lad os se, det burde være dem her. Den der. Den der. Og den der. Oh, get out of here! Okay, det var det så heller ikke. Time. Hmm.
Ja, der er ikke noget at se her. Der er ingen hul her eller noget som helst. Hmm. Nå. Jamen, så må jeg simpelthen ind og finde ud af det. Så jeg vender simpelthen tilbage til jer, når jeg har fundet ud af, hvad det faktisk er, jeg skal. Og det kunne sagtens være, at det er de der små, man åbner, hvor der ligger breve i, og tænker sig, at den bare lige skulle have nogle flere granater. Det kunne det sagtens være. Men det skal jeg definitivt nok finde ud af. Det er helt sikkert. Snes lige om lidt. Alright. I'm back. Lad os se om det er korrekt. Se. Og hvor er det nemlig rigtigt? Nice. Okay. I et øjeblik, guys. Sorry about that. Sådan det er jo. Er det frem eller er det tilbage? I don't know. Det kan jeg sgu ikke engang huske. Lad os se på kortet. Hvad er smakort? Hvad er smakort? Okay, lad os bare følge den her så. Det burde stort set forklare mig. Om jeg er tæt på, eller hvad jeg er. Jeg ser i hvert fald ud, som om det er den rigtige vej. Hmm. Okay. Lad os se. Jeg håber, eller så må jeg løbe hele vejen tilbage igen. Lad os nu se. Lad os nu se. Jeg kan godt se, at den er smadret nu. Hmm. Sådan det er, når det er så lang tid siden, man sidst har gamet det sidste, så kan man sgu ikke huske det. Lad os nu se. Det var badeværelset. Eller brugsbad, som det nu hedder. Hmm. Håber virkelig, at det er rigtigt. Det var det. Ka-ching! Whoop! Nice. Quite nice. Okay, cool. Så jeg går ud fra, at jeg fik dem alle. Jeg ved ikke, hvad det der det er. Så. Men det går jeg i hvert fald ud fra. Det håber jeg da. Det var det. Wow, Chicago. 1932. Holy moly. Det er 91 år siden. Det skal i hvert fald nok blive spændende næste gang. Det er helt sikkert. Oh yeah. It's gotta be freaking awesome. Det er helt sikkert. Ja. Yeah. Simpelthen. Jeg håber, at det i hvert fald lige tager rigtig godt imod det. Det er en rigtig gammeldags klassiker. Det er helt sikkert. Men tusind tak fordi jeg sendte med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg forhåbentlig tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. Sørg også for lige at ringe med klokken, så I går glip af noget. Hej med jer.